Forstå skolevægring på under 3 minutter. Skolevægring er et stigende problem og betegner børn, der ikke kan gå i skole. Det varierer fra, at barnet er væk nogle dage om ugen til flere måneder, hvor barnet slet ikke dukker op i skolen. Nogle af de typiske symptomer på skolevægring kan være, at barnet er bange for at gå i skole. Det kan også være, at barnet føler sig trygt i hjemmet, men ikke på skolen. Eller det lader som om, at det ofte har en sygdom, eller faktisk bare har separationsangst fra forældrene, blot for at nævne nogen. Men er det ikke bare pjek, vil nogen spørge? Og nej, der er væsentlig forskel på skolevægring og pjek. Der er faktisk mange, men en af de helt centrale årsager er, at et pjekte barn godt kan gå i skole, men ikke vil, mens et barn med skolevægring ofte gerne vil, men simpelthen ikke kan. I en undersøgelse blandt landets kommuner vurderes det, at psykiske lidelser som f.eks. angst er den væsentligste årsag til, at nogle elever har et højt fravær fra skolen. En anden undersøgelse viser også, at børn med psykiske lidelser i gennemsnit har dobbelt så meget fravær som børn uden nogen lidelse. Samtidig føler kun 54% af de adspurgte børn med psykiske lidelser, at de føler sig tilpas på deres skoler, mens tallet er helt op på 71,6% hos børn uden psykiske lidelser. Ved manglende handling kan hammeren falde og få vidtrækkende konsekvenser for børnene. Det kan f.eks. være, at sygdommen udvikler sig. Det kan også være, at barnet risikerer at blive ekskluderet fra fællesskabet, det er en del af, mens det også på samfundsplan kan blive dyrt, hvis barnet fortsætter sin behandling i det voksne liv. Der bliver dog allerede lavet tiltag, der skal sikre børnene den bedst mulige behandling. For eksempel har regeringen for nylig uddelt lidt mere end 100 millioner kroner til børn og unge med psykisk mistrivsel. Aarhus Universitet har også gang i et projekt kaldet Back to School, der undersøger årsager til skolevægring, mens klinikken Cool Kids også arbejder specifikt med at behandle angst hos børn og unge. Men spørgsmålet er også, om der skal handles et andet sted. For nogle eksperter peger nemlig på, at store dele af problemet skal løses ude i klasseværelserne. Her skal klasseværelserne gøres mindre, mens der skal flere lærere på, så børnene får den pædagogiske og faglige hjælp, som de behøver.